Den anden video gik altså i stå, og det var altså ikke min skyld. Den gjorde det sig selv. Hele skærmen blev sort, men tallene kørte stadigvæk nede i hjørnet. Det jeg kom fra, det var ind og kigge på vores skyggesider. Finde ud af, hvad de er. Så dine skyggesider ikke er dine svagheder, men er bliver en styrke, bliver en force. Det er også derfor, de færreste mennesker kan vælge mig omkuld, eller prikke til mig, eller lege flueknæpperi, eller politibetjent. For jeg har fundet dem. Jeg ved godt, hvad min fejl er. Og jeg kan ikke ændre på det, sådan er jeg. Selvfølgelig bliver det mindre og mindre. Og jeg slipper også ting for hver dag med min egen udviklede behandlingsform, Motilia-teknikken. Jeg lå her til morgen, og jeg fjernede bare så mange ting fra mit bryst. Så da jeg har ryddet godt og grundigt ud, så var jeg rolig og tryg, og så sov jeg godt. Du kan også lave Motilia-teknikken, hvis du har lyst, så du selv kan fjerne alt skidtmøget i dig selv. Hvad er skygesider? Jamen det er jo det, du ikke er bevidst om inde i dig selv. Det er det, som andre trigger os med. Hvis den anden dag, da fyren han gik den ene morgen, så siger jeg, så kommer hende den lille Sanne, hende den lille forsmåede satan. Så siger hun, hvor han fylder, hvor han tager al pladsen. Og Sanne, mig på 35 år, jeg svarer bare, nej, han er faktisk perfekt som han er. Jeg kan faktisk godt lide, at han tager pladsen og sig selv gør, som han har lyst til. Jeg synes, han er fed og fantastisk. Så kigger vi her. Så slapper jeg af. Hun er en skyggeside, og jeg er fuldt ud bevidst om hende. Jeg ved, hvor jeg har hende henne. Fordi jeg hver dag tager en snak med hende. Lige så snart der er noget i mig, der bliver vred, hvilket jeg sjældent gør, så lige kommer sådan en, så kigger jeg ned til den lille indre pige, og så sender jeg hende følelsen af mild og blid eller kærlighed. Og så bliver hun blød som smør. Det handler om, at vi for helvede kræfts dig, men kom så, tør at sætte ord på de skide svagheder, så de ikke er der en svaghed, så de bliver der en styrke. Hvis ikke jeg kan rumme dig, er det fordi, der er noget, jeg ikke kan rumme i mig. Så en dag, da jeg spurgte en klient, hvad kunne du godt tænke dig at slippe af? Jeg er så træt af, alle andre er vrede. Siger jeg så. Ja. Det siger hun. Så siger jeg, hvad er du træt af? Hvad er det, du skal slippe? Jeg er træt af, at alle er så i din og datten. Så siger hun, det handler ikke om andre, det handler om dig. Så spørger jeg hende, har du ikke en lav tolerance? Jo. Og du har ikke særlig meget tålmodighed? Nej. Og du kan godt blive stiktosset samtidig? Ja. Så det du bemærker ved andre, det vi skal kigge på hos os selv. Når jeg har nogle klienter, som driller mig, så kan jeg sige inde bag øjnene, for fanden i helvede. Men jeg kan også vælge at sige, pyt. De er okay som de er, de slipper i det tempo, de